For mig er det 100% afgørende at kunne præsentere Gran Turismos biler der, hvor de hører til bedst, altså i den korrekte sætning, og også der, hvor de ikke hører til, for netop at fremhæve, hvor de hører til. Og alle de biler, og alle de reviews, jeg har lavet, så passer den her bil ind bedst her. Shit. Men shit, hvor lyder den fedt. Altså, en Jeep Wrangler, men den lyder, den har den vildeste indsugningslyd, den her. Det er helt vildt. Altså, jeg ved godt, det blæser meget, men prøv lige at høre det her. Det her, det er ikke en bil. Det er en rekvisit, som i virkeligheden hører hjemme i en James Cameron eller Steven Spielberg film, ikke? Men da der var ingen af dem, der lavede nogle film pigt til, som jeg gad deltage i, så jeg kørte langt væk. Lige præcis. 180 millioner år. Og nej, det er ikke for at provokere Lolland, jeg siger det her. Det er fordi, at jeg er taget 180 millioner år væk. Nemlig til jordens middelalder, eller mesozoikonium-tiden. Er det ikke det, det hedder? Fanden ved jeg. Hvis vi kigger på bilen, så er det her jo en Jeep Wrangler, altså selve skallen. Godt være, at der er en masse modifikationer på, men under alt det her, så er det bare en Wrangler. Det var det, den startede med at være. Ser vi på modellen Wrangler, så er selve købersegmentet til Wrangler ret klart. Altså, det er meget, jeg skal lige passe på, at jeg ikke siger noget forkert her. Men Wrangler, altså Wrangler-købere, det er folk, der er meget glade for Wham, også mig, og måske også San Francisco en lille smule. Altså, det er en model til mænd, der elsker kvinder, og kvinder, der elsker mænd, og kvinder, der elsker kvinder, og mænd, der elsker mænd. Meget til sidste, hvilket er helt i orden. I don't know why Harry and May think that the Wranglers are and a gay icon. Det er bare det er sådan en Wrangler. Men det er ikke en Wrangler, fordi det her, det er en 100% modificeret Wrangler, som der kun findes en af i verden, fordi ham her, han har spækket den fuldstændig efter hvad han gerne vil have. Altså den er custom hele vejen igennem. Vi ser godt den har Bentley interiør. Det er læderet fra en Bentley. Bentley læder. Så er der sikkert mange, der godt kunne tænke sig at vide, om den er hurtig. Ej, det kan jeg fandme love dig for, at den ikke er. Det er en 3,8 liters V6 med 197 heste, og den er lige præcis 180 millioner år fra 0 til 100. Bare for at vise jer, at den her bil virkelig ikke er hurtig, så laver vi lige en 0 til 80. Fed lyd, lidt Honda Civic, stribemagtig, men fandme ikke hurtig. Jeg skal til at vi når 80. Og nu! Så nej, den er ikke hurtig, men det er jo heller ikke det, det handler om, vel? Altså prøv at se på den. Er det ikke nok? Er det her ikke nok for dig? Er det en god bil, spørger jeg om? Det er en amerikansk bil, så nej, det er det ikke. Det er en speciel bil. Fordi der er ingen af dem. Og når du parkerer din bil ude for en Jyske Herning, så når du ikke engang 1 meter væk fra den, uden du vender dig om og klor på den igen. Og så går du 2 meter til, og så vender du dig om, fordi du ikke kan lade være med det. Lad os lige prøve at se lidt nærmere på, hvad det er for nogle modifikationer, den her bil har fået lavet. For eksempel, der har den fået hævet sin undervogn. Det ved jeg ikke, om man kan se på billederne her. Men den er i hvert fald ikke så høj, som det her normalt. Hvordan føles den at køre? Det føles ligesom at sejle på vandet. Det er det. Altså, det er meget sådan en blød, lidt søsyg-agtig fornemmelse.
Ikke fordi det er meget slemt, men det er i hvert fald slemt nok til, at man kan brække sig. Det her, det er lige præcis det, der kommer til at ske, hvis du prøver at dreje hårdt med den Jeep der. Lortet vælter. Den har fået en lidt aggressiv kofanger. Altså, jeg vil ikke være bange for at parallelparkere den her bil her. Det vil jeg simpelthen ikke. Altså, hvad fanden er det her? Hvad er det her? Kofangeren er i hvert fald ikke standard. Og det er den her bagkofanger i og for sig heller ikke. Og læg mærke til en rimelig syg ting. Kan I se den her coating her? Det her, det sidder altså også på sådan nogle mandskabsvogne, som kører i Irak og Afghanistan. Det er sådan noget, der er mineabsorberende. Det er det. Han har fået lakeret det her hos folk, der lakerer tanks. Det er ikke sindssygt. Det er rigtigt. Skærmene på en normal Wrangler ser ikke sådan ud. De er selvfølgelig extended. Den har halogen lygter her og der, og så nogle andre spots, og et spot til der, og et kæmpe spot der. Så man virkelig kan se de dyr, man gerne vil køre ned. Okay, baklyset er en historie for sig. Det her, det er normalt det, du får på en Wrangler. Fæsen, ikke? Fæsent. Men nej, ikke på den her. Prøv at se baklys. Og tror I selv, det er nok? Selvfølgelig. Flere baklys. Så kan man virkelig se, hvad det er, man bakker henover. Jeg skal sige, at den her kunde her er fanatisk med sin bil. Han har masser af dem, han har også flere hos os. Og den her bil har stået nede i hans sommerhus i Marbella. Og han har taget hjem til Danmark her, fordi han gerne vil sælge den. Han gerne vil have noget andet. Så den her bil, den er så fucking loaded med alle mulige syge ting, at man forstår det seriøst ikke. Altså, jeg tror, der er... Er der tre eller fire forskellige tops til den her bil her? Det er det bare en af dem. Det er sådan en solting med sådan en armystjerne ovenpå. Og så er der en hardtop, og så er der en softtop, og en ledertop, og en helt ny kalesje, som man kan lukke af her og her. Og sådan, jeg har bare taget det her for det lidt mere Jurassic Park look, ikke? Det smarteste ville helt klart være at lige gå ind og sætte den der top på der, men jeg gider ikke. Jeg overgår det simpelthen ikke. Og det synes jeg faktisk, at I skal have lov til at se, hvordan det er. Mine sko, de skal helst ikke flyve ud og råde nu her, men det er hvad der sker her. Okay, nu kører vi på motorvej i en modificeret Wrangler. Jesus fucking Christ, det her det bliver et nightmare. Langt gatter. Nå, der er kun 141 km. Det er faktisk ikke så slemt. Jeg tror, det var meget værre. Okay. Det her er ikke en motorvejsbil overhovedet. Jeg bliver nødt til lige at pointere den her bils aerodynamik her, for en Jeep, den er ikke aerodynamisk. Den har lige så meget aerodynamik som et skilt. Men det der med, at der så er puttet store firkantede lys på taget og på motorhjelmen, og skærmkasser, som tilsammen er bredere end bilen. Hold kæft, altså. Når du rammer et vindstød, så er det som om du rammer 70 fasaner. Du gør bare sådan her. Det er helt sindssygt. Altså, den kan ikke køre noget på literen, den her. Og prøv at se her. Gearstangen er en baseball, og det er ikke noget, der ryger af. Den sidder så godt fast, og det er den bedste knop, jeg har rørt ved i mit liv, hvis man kan sige det. Hvis du er 92 år og tænker, det her, det er bilen for mig, så bare rolig. Der er håndtag til, at du kan komme ind. Håndtag i hver side, og højtalere. I top og bund. Det er den vildeste bævlighedsbil, det her. Jeg tænker ikke, det kommer bag på nogen, at vi er i Knuthenborg Safari Park. Og i Knuthenborg, der kører de sgu i Defender. Er Defender en bedre bil end en Jeep Wrangler? Det kan jeg fandme love dig for, den er. Men den er også bare lidt kedelig, altså Defenderen, ikke? Du er bare lidt jyde. Lidt fornuftig. Lidt sådan, okay. Ja. Det er den fornuftige bil. Det er at være vulgær. Fornuft versus at være vulgær. Hvad kan du bedst lide? Det her, det er Strandvej. Det er det skotske opland. Det her, det er fake. Det her er ikke fake. Og se her, hvor kedeligt er det. Et Defenders ekstra hjul. Versus Jeepens ekstra hjul. Prøv at se Defenderens kedelige gearstang. Prøv at se Wranglerens gearstang. Elegant. Min ryg, det der gjorde nas. Kender I Bentley-nøgler, Mercedes-nøgler, BMW-nøgler, Ferrari-nøgler? De er flotte. Det er en Jeep-nøgle, det her. Ikke så flot, men klar arbejde godt. Se her. Det er fuldstændig som at køre rundt på et filmsæt Universal Studios. Jeg er Sam Neill. Jeg er Harrison Ford.
det er Jurassic Park der. Og jeg har ikke nogen sæl på, fordi at det her det er ikke offentlig vej. Det er inde i Knuthenborg Safari Park uden for åbningstid. Jeg ved ikke, om man skal have sæl på herinde. Kan jeg få en bøde? Der er bare sådan en Rambo-stemning af overlegenhed. Alt er bare meget sådan vulgært. Prøv lige at se, hvordan dine lygter ser ud. De sidder på hjelmen, mand, og stikker op, som om, at den her bil havde en sygdom. Altså en deform på kølerhjelmen. Det er bare lygterne. Der står også sport på siden af den, men det betyder ikke noget. Altså, sport betyder ingenting. Det er bare en udstyrsvariant. Og har absolut intet med sport at gøre. Sporten er jo en ud af mange udstyrsklasser. Der findes en Sport, der findes en Sport S, Sport Altitude, en Sahara, en Altitude Sahara. Der findes en Rubicon og noget Mope et eller andet. Der er de sgu. Kæmpe kameler, mand. Det er livsfarligt. Lad os komme væk. Prøv at høre her. Seriøst, det er hornet. Det lyder som et tog. Jeg ved ikke, hvorfor det er på det horn der. Skal vi lige høre det igen? What? Nå. Men det er bare blærerøv. Det er bare forstærker blærerøvseffekten mere. Materialerne herinde, det er amerikansk. Det er billig lort. Jeg tror faktisk, at den her bil, den kan køre OK off-road. Må jeg tænke på, at der var noget, der hed Willys Jeep tilbage i under 2. verdenskrig, som var en af de mest brugte biler af de allierede. Det er jo Jeep, der kan det her, ikke? Men der er ikke nogen tvivl om, at når folk ser mig holde her i den her bil her, så vil de tænke, det er lige, hvad der er galt med den. Og det kan da godt være, det er lidt underligt. Men folk glor jo også bare sådan helt uhemmet. Altså, de tror, det er David Hasselhoffs bil. Eller jeg er David Hasselhoff. Hvorfor er der ikke nogen før, der har puttet en baseball på gearknoppen? En golfbold på golf. Hvor herre bevares man også en fesen sport. Prøv at høre, er du nødt til at forstå den her bil her, som bilen er? Kører den langt på literen? Nej. Larmer den? Ja. Er den specielt manøvredygtig igennem svingene? Nej. Er den hurtig? Nej. Den er ligesom den her dinosaur her. Særlig. Jeg vil faktisk være så fræk at sige, at jeg har ingen højskan. Jeg kører til højre. Jeg vil faktisk sige, at... Åh nej, det er sgu en i tierbude, det her, er det ikke det? Fuck.